Den forgangne uge den har været rigtig begivenhedsrig, skal jeg love for. Store bevægelser på både aktiemarkedet og obligationsmarkedet. Store kursfald på aktiemarkedet. Vi fik på obligationsmarkedet også store rentefald, især i USA, hvor den 30-årige rente kom ned på et niveau, vi aldrig har set før. Vi fik en rentekurve, som blev invers i USA. Det vil sige, at den 10-årige rente kom under den 2-årige rente. Og det er normalt indikation på, at der er en recession forud. I hvert fald kan vi sige, at alle recessioner i USA i nyere tid, der har der været den her inverse rentekurve før. Problemet er bare, at det har været et sted mellem 2 måneder og 2 år før. Og vi har desværre også set nogle gange, at der har været en inverse rentekurve, hvor der ikke er kommet recession. Så jo, det er en god indikator, men det er en indikator, der er lidt svær at håndtere, kan man sige, her nu på den korte bane. Vi kan også se, at de nøgletal, der kom ud den forgangne uge fra USA, de indikerer i hvert fald ikke, at der er recession forestående. De små og mellemstore virksomheder har det rigtig godt. Forbrugertilliden led godt nok lidt af knæk, skal jeg love for. Men selve forbrugerne, hvor mange penge de bruger, jamen det er stadigvæk rigtig højt. Så kan man sige, skulle vi så til at sælge vores aktier i kølvandet og alt det her uro, der sker? Det er heller ikke sikkert, fordi vi kan se, at enhver rentekurve efterfølges normalt og også have et gevaldigt boost i aktiekurserne. Så simpelt er det desværre heller ikke. Så det er lidt komplekst det hele. Men i min optik så er den her uro, der er især i det amerikanske marked, men så spredt sig ud i det hele det finansielle marked, stammer rigtig meget fra det, Trump er i gang med på handelskrigen, hvor han for en uges tid siden jo tilbage tog nogle af de straftoldstariffer, han havde varslet over for Kina, og kaldte det en julegave til amerikanerne. Jeg har lidt svært ved at godt nok se, at det er en julegave, at man ikke mister nogen penge. Julegave for mig er, at man får nogle penge. Så det er lidt spøjst, det hele skal jeg hilse at sige. I Europa der er det en lidt af en udfordring, for det er især Tyskland, men vi kan også godt se over i Japan, har også hårdt ramt på handelssiden, men Tyskland er rigtig meget udfordret med netop denne handelskrig. Og vi fik negativ vækst i anden kvartal, fik vi tal for den forgangne uge fra Tyskland. Og kommer der også negative tal og væksttal i tredje kvartal, som der er stor risiko for, jamen så har vi altså recession i Tyskland. Den kommende uge bliver rigtig spændende. Nøgletalsmæssigt gør den, netop fordi vi får PMI-tal torsdag, hvor vi kan få en mere viden omkring, er Tyskland på vej ind i en recession. Så det bliver rigtig spændende. Men det der, hvor vi nok har mest fokus, det er på USA. Fordi fredag bliver der indledt den årlige konference i Jackson Hole, centralbankkonference, hvor der er mange taler, blandt andet den amerikanske centralbankchef. Og med de her urolige tider, vi oplever, og stort pres fra Trump, stor usikkerhed fra, hvad der kommer til at ske, jamen så er det ret vigtigt at holde øje med, hvad der kommer ud der. Så næste fredag, læg mærke til talerne fra Jackson Hole.